Tak for et godt stævne og en god stævneafvikling. Tak til formand Tage Lauritsen. Tak til Robert for hans gode kokkunst. Tak også til dommerne, der har tilbragt en hel weekend med at være her i forhold til at dømme til det her stævne. En særlig tak til Vivi og Lars Arndt, som har dømt alle tre dage. Det synes jeg lige kræver en ånd. Tillykke med det. Ja.
sige, når vi ses til næste år, så er nu den her valg, den er velhuset. Og... ja, tillykke med det. Ja, tak. Tak til alle vores sponsorer, som har været med ind over stævnet. Tak til Dan Johansen og Sehard. Tak til Simon Lee og tak til Søren Søgaard. Og så håber jeg, at alle kommer godt hjem på det her stævne. Og vi ses til det næste store stævne, der skal være i København, nemlig den 20. til 22. maj. Hvor vi jo for første gang siden 2009 laver et europamesterskabsstævne i Danmark. Hvor vi afvikler EM-frikampbole for 21. To af Europas største talenter, de kommer her og spiller. Sam van Hinden fra Holland, så, og vi har vores egen medalje, Anders Henriksen, som også er medaljefavorit, så hvis I har mulighed for det, så kom og kig. Men tak for den her gang, vi ses til næste år. Tusind tak for hjælpen. Tillykke med tredjedags. Vi er glade for, at I gider at være dommer og dømme så meget. Thank you.